en af de helt store julefrokostdage, og til sådan en god traditionel julefrokost, der hører der naturligvis masser af kød. Flæskesteg, andesteg, sylte, frikadeller, leverpostej og medister. Men der er nogen, der vil påstå, at det hele kan undværes. Christian Klitholm, du er taget til en helt særlig julefrokost i Gedsted syd for Aalborg. Hvad er det, der er så særligt der? Vi har hverken frikadeller eller flæskesteg eller noget i den dur her. Der er derimod masser af grøntsager, som rødbeden jeg står med her. Vi har været en tur bag om den her vegetar julefrokost. Prøv at se med her. Nøddepaté i rødvinssovs, og der er spidskålssteller og krydderbagte kartofler. Det her det er så løg, der er gjort klar. De er blevet marineret med nogle krydderurter og noget olie. Når Eva Bjernum laver mad, er det i top-tunet vegetarkøkken. Der bliver aldrig lavet kød her. Og grøntsagerne er bestemt ikke hentet hos købmanden. Det er selvfølgelig, fordi de er dyrket herude på vores jord. Vi har gået og sagt nogle gode ting til dem, mens de blev dyrket, og vi har taget dem op, og vi har taget dem op med hånden. De er gravet op. Eva Bjernums grøntsager er på vej til at blive til en julefrokost. Men i en vegetar-julefrokost er de ikke tilbehøret. De er hovedretten. Jeg vil marinere nogle rødbeder, som skal bages og serveres i aften. Til Eva Bjernums gård hyrer en vegetarcafé. De sidste 6 år har Eva Bjernum serveret vegetarmad et par dage om måneden. Og i december byder hun på julefrokost. Uden kød selvfølgelig. Men kunne man ikke lave lidt medister bare lige for at give dem endnu mere julestemning? Nej, det synes jeg jo slet ikke passer ind, og jeg kan slet ikke forestille mig at have med kød at gøre. Jeg er lige ved at smelte noget chokolade, der skal hen over nøddekagerne. Eva Bjernum har selv været vegetar i 30 år og holder blandt andet julefrokosten for at hjælpe andre, der helst undgår gris på gaflen i december. Hvis man skulle som vegetar komme til den almindelige julefrokost, så var det ikke ret meget at spise. Men Christian Klitholm, sådan en vegetar-julefrokost, er det så overhovedet noget, folk gider? Det tyder det på, at der er omkring 52 mennesker, der er kørt hele vejen ud på landet her ud af en lang grusvej, simpelthen for at komme til vegetar julefrokost. Herover der sidder en af de mennesker, som er med. Han hedder Peter, og du har været vegetar i 10 år, Peter. Hvad er årsagen til, at man ikke bare tager en stor fed flæskesteg? Har det ikke mere med jul at gøre end det her? Ikke min jul i hvert fald. Altså min jul, den indeholder i hvert fald et besøg herude hos Eva og Claus i nogle hyggelige omgivelser, hvor jeg ved, hvor maden den kommer fra. Lige herude fra marken på den anden side af vinduet, direkte ud i Evas køkken, og derfra ned på min tallerken. Sunde fødevarer. Det er det økologiske Noma herude i Nordjylland, i Himmerland. Du må gå god appetit i hvert fald. Jamen, den fejler ikke noget, når jeg kommer herud.